Fuck, man, nu kan jeg ikke være sikker overhovedet. Ja. Det er faktisk okay lavet. Ja. Det er faktisk rimelig uhyggeligt. Det er faktisk forholdsvis ubehageligt. Kan du løbe, prøv lige? Ja, hvis du dobbelttapper. Ja. Og så hold din mund. Fuck. Hold kæft! Det er faktisk... Det er fordi du faktisk... Gå tilbage, du er tæt på et skilt. Hvad er det? Er det det betyder? Ja, der. Og så er jeg fucking død, ja. Fuck! Gå. Brønden, over brønden. Ja, kan man gemme sig der? Ah! Væk! Fuck! Bare skynd dig væk. Jamen jeg løber så hurtigt jeg fucking kan. Nej, det gør du ikke nu. Nej, det gør jeg ikke, det gør jeg nu. Han kan ikke, okay, hvis jeg finder dem alle sammen skyldig på en is. Ja, det gør jeg. Det er ikke en særlig stor trussel, det skal nok gå. Men det er jo meget værd derovre ved de der fucking døre, så vent det bare om den gjorde. Så kunne jeg ikke styre den. Især det der med bare... Nu dør jeg bare, jeg gør. Det er sådan, man bliver nervøs. Han står bare lige om den næste gang, meget skal være. Ja, han står lige der! Elementarpartikler. Lige der! Nej, det gør han ikke. Det er fordi, jeg er på vej. Jeg var der! Den anden vej. Jeg er sgu ikke dum, vel, Oscar? Jeg går tilbage. Nej, den vej. Jeg går den vej. Godt. Det værste er, hvis du bare står altså. Det ja. Jeg får slut den af kort, Oscar. Nej, du har ikke slået den nu. Ved du, hvis han er der, så er jeg fucking klar. Ja, den. Kan jeg gå derind? Nej, jeg er fucking Jeg venter bare på, at det skal han kaster iPad'en fra sig i... Prøv lige at se videoen.